Nu sagde jeg nok så flot, at vi arbejder sammen i alle de år. Det er også rigtig nok, bare ikke helt uafbrudt, fordi der var nogle år, hvor Christian synes, han skulle bo på en bjergtoppen i Sydfrankrig. Og det må han jo selv om, altså det er frit land, vi lever i, det kan han gøre, som han vil. Og det gjorde han så. Vi var så nogle stykker, der blev hjemme og, og passede vores arbejde. Og jeg var så heldig, at mens Christian var dernede i dag, der ville bassisten Troels Skærbæk godt rejse med mig. Og Troels er også en fantastisk musiker og en fin mand at rejse med. Meget klog mand i øvrigt og interesserer i mange ting. For eksempel sprog går han meget op i. Og det gør jeg også. Så vi talte meget sprog på den i de år. Og vi havde projektkøren med at prøve at rydde lidt op i vores sprog. Altså der er jo ikke... Der er mange danske ord, der egentlig klinger forkert i forhold til det, de betyder. Og kunne gøre bedre gavn et andet sted i sproget. Der kunne man godt så småt begynde at rokere lidt rundt og få det hele til at passe bedre. Det skal gøres over lang tid, ellers bliver folk forvirret. Jeg kan bedst beskrive det ved et eksempel. Troels og mig kom køren. Det var sommer. Rapsen var sprunget ud. Og vi kørte forbi sådan en rapsmark, der blomster, og det duftede jo helt utroligt. Og vi er meget følsomme, Troels og mig, så vi huggede bremsen i og lukkede vinduen op, så vi kunne få duften ind. Og jeg Troels fik gåsehud over hele kroppen, og det siger faktisk ikke så lidt. Og det er mange, mange små prikker alligevel. Og, men nu er altså, at Troels er sådan en type, det klæder ham faktisk med gåsehud, så det er godt nok. Og vi var meget berørt af, vi var virkelig meget berørt. Vi var så tæt ved at komme til at græde og røre os over den duft. Vi kunne have blevet en dommer i X-Factor lige på stedet. Men vi var i hvert fald enige om, at det var fuldstændig, det var en skandale faktisk, at sådan en plante skulle hedde raps. Raps, det er et grimt ord. Det passer ikke der. Så vi afskaffede det, fjernede det, og så gik vi på jagt i det danske sprog for at finde et smukt poetisk ord, der også står et forkert sted. Og vi faldt over det smukke ord klamydia, som... Det er jo også helt forskrækkeligt, at sådan et fint ord, det skal betyde noget så grimt. Klamydia, det kunne jo være pigenavn. Hvad er barnets navn? Klamydia Jørgensen. Så det snubber vi. Så det, der hedder raps før, det hedder nu klamydia. Og jeg ved godt, at der kommer til at gå nogle år, hvor vi skal vende os til det. Klamydia er en blomster, og mærk duften. Bare gå lidt tid, så vender man sig til. Så kan man så sige, hvad så den sygdom, som før hed klamydia, hvad skal den så hedde? Den skal hedde raps. Fordi det ville ikke klinge forkert, hvis en læge for eksempel sagde det. Jeg tror ikke, du har reddet dig en gang raps. Så ved vi jo nok, hvor vi er henne. Der, hvor jeg kommer fra, der har vi en dialekt. Den er ikke sådan specielt dynamisk mere. Der kommer ikke nye ord til mere. Der sker ikke så meget. Den er faktisk døende. Ligesom de fleste andre dialekter er, fordi der er ingen, der bruger den. Så dør den jo, og det er der ikke noget at gøre ved. Det kan vi så græde og snotte over, men der er virkelig ikke noget at gøre ved. Altså, vi kan lige så godt lade være. Men den er sådan lidt speciel. Den er ikke nem at forstå, og den er ikke nem at snakke. Der kommer en del tyskere op til os om sommeren, dem er vi glade for. Fordi de betaler til tiden, og der er aldrig vrøvel med dem og sådan noget. Og der er en, der hedder Herbert, der er kommet der lige siden han var barn. Og han går i den vildfarelse, at han mener, han kan snakke vores sprog. Men han absolut ikke kan. Det er fuldstændig volapyk, det han siger. Men det ved han ikke, og vi lader os ikke mærke med noget, fordi så er vi bange for, at han holder op med at snakke det. Og det har en meget, meget høj underholdningsværdi, når han gør nemlig. Og der kommer det også til gode, at vi kan lave stone face. Altså, vi kan jo være fuldstændig udtryksløse, bare sådan. Det er faktisk noget af det, vi er aller bedst til. Bare spørg mine kolleger, når de har været deroppe og underholde. Vi sidder fuldstændig som om... Hvis de prøver at være sjove, det er længst, vi kan strække os til. Det er sådan... De er fuldstændig svedige, når de går os ind og ødelagt. Men her har vi rigtig glæde af. Vi kan bare lade som ingenting, så han tror, han kan snakke den dialekt. Og han har, problemet er, at han har lært det på en måde, som han forklarer mig en dag. At han har gået og stillet spørgsmål til os, hvor han kender svaret. Og så har han så stykket sprog sammen på den måde der. Og der har han så ikke taget højde for, at det ikke altid, vi lige har givet at svare på de der virkelig tåbelige spørgsmål mange gange. Så det er sådan et udtryk som tosk og kløvning og sådan noget.
Det tror han betyder mange forskellige ting, fordi det er jo det svar, han har fået mange gange. Og det lyder så sært, når han snakker. Jeg har skrevet den her sang, dels fordi jeg synes, det var i den grad tiden at skrive den, men også fordi der er jo de der blogge på internettet med forskellige politiske observans. Og de mest højreorienterede af dem, de har været meget flinke til at bruge mig som afskrækkende eksempel. Det har jeg været meget stolt over og glad for. Og for ligesom at holde mig på bloggen, hvis man kan sige sådan, så er jeg nødt til at skrive sådan en sang en gang imellem. Og så har jeg så brugt en skæbne, som jeg faktisk kender til, så den er ikke opdigtet. Måske meget den her til at stemme, jeg ved godt. Der er nogen, der mener, at stemmer for mig. Det er mest kolleger, der mange gange stemmer for lidt. Jeg nævner i flæng Allan Olsen. Han flygtede over sø og land. Han flygtede i halvandet år. Nu står han på en fremmed strand, hvor brede bøger gror. En kirkeklokke bimler fjernt, der er salig fred og forårsvær. Og glade børn, der lærer. Hans fremtid er en time lang. Hans fortid er for længst fortrængt. Lige bortset fra hans mors skrig, den dag hans bror blev hængt. Men her i dette skønne land, skal tiden ikke ødes hen. Han vil rejse sig igen. Han knæler ned blandt blomster små. Han hviler sig ved træets fod. Og med ansigtet mod jorden vendt, takker han sin Gud. Ender flugten virkelig her, her hvor fred og hvile er? Hvor heldig kan man være? Så møder han en venlig mand, der står og ser på sine børn. Ham vil han gerne hilse på, gav vist, hvordan man gør. Han står og stikker næven frem, og manden hilser på sit spor. Han siger, rejs hjem, din afkat. Han står og stikker næven frem, og manden hilser på sit sprog. Han siger, rejs hjem, din afkat. Jeg tror ikke, at jeg tager munden for fuld, og jeg tror heller ikke, det vil blive opfattet som national patriotisme eller lokal patriotisme, at jeg siger, at jeg tror, at os, der bor i Vendsyssel, er de mest kunstinteresserede mennesker i landet. Det er helt vildt, som vi går op i kunst. Vi bruger meget gerne en lørdag eftermiddag på at trække i vores lotenfrak og gå hen i skolens aula til fernissage. Og der er mange, vi har mange kunstnere oppe ved os. Jeg ved ikke, om det er sådan et andet sted oppe ved os. Der tror jeg, man kan sige, i snit en gang hver morgen vågner der et nyt menneske op, og opdager pludselig, Gud, jeg er kunstmaler. Og så er jeg jo bare med at få fat i nogle pensler, når jeg kommer i gang. Og så er der snart fernisering og separatudstilling. Og så møder vi op, og så står vi med vores hvidvinsglas gratis der, og så vipper vi op på top på tæren sådan. Det er derfor, vi har sådan nogle kraftige lægemuskler alle sammen. Og
Og, så, og vi bruger kun et eneste ord, når vi er til de udstillinger, vi siger, og det hedder spændende. Det er godt nok spændende, men der er også et derhen, det er også meget spændende. Nej, det var spændende, det var det, han at se. Og sådan, når man går ud, så møder man nogen på vej ind, så siger de, hvordan er udstillingen? Den er spændende. Nå, det lyder spændende. Min svigerinde har jeg nævnt, hun tager portrætfotos, og det gør hun, der er hun meget seriøs. Hun arbejder nu mest i sort-hvid, det synes hun er mest spændende. Og hun er faktisk ret god til, hun er meget optaget af det, hun kalder det naturlige ansigt. I starten, der var hun, ikke rigtig gjort sig klar, hvad det var, men hun stod bare sådan, så sagde hun, og så ser vi naturligt ud. Og det kan man jo ikke sige til en menneske, for hvornår pokker ser man naturligt ud? Altså, der kommer også nogle rigtig dårlige billeder ud af. For vi bærer maske. Vi bærer maske hele tiden, fra vi står op til, vi går i seng. En maske, der ændrer sig konstant efter, hvad det er, man reflekterer på. Og derfor kan man ikke vide, hvornår man ser naturligt ud. Vi har snakket lidt om, her på holdet, at der er vel et par tilfælde, hvor vi måske ikke bærer så meget maske. For eksempel, lad os sige, på toilettet, når døren er låst, så tror jeg, at de fleste af os bare slapper af i ansigtet. Sådan. Og så når det er helt mørkt, og ingen kan se det, så tror jeg også, at så er vi meget naturlige. Og det er det, min svinde har bidt sig fast i. Hun har indrettet ind under trappen, der har hun et rum, hvor hun plejer at have støvsuger og strygebræt og sådan noget til at stå. Der har hun ryddet op ind og gjort rent og lagt nyt hyldepapir på hylden, og sat sit kamera op med et lille kabel, sådan hun kan udløse det udefra, og så en stol derind. Og så bruger hun det også som modeller. Jeg har prøvet. Bliver man lukket derind, og når døren er lukket, så er der fuldstændig bælragende mørkt. Og det er så mørkt, og hun lader altid en sidde lidt for, at ansigtet skal falde helt sådan, det er helt naturligt. Og det er så mørkt, at man plejer jo sådan, at øjnene plejer at vende sig lidt til, så man kan registrere ting. Det kan man ikke derinde. Og jeg tager nemlig og tænkte første gang, jeg prøvede, her kan man da virkelig tale om, at, det er, at man ikke kan se en hånd for sig. Så jeg prøver lige sådan. Og så tog hun billedet lige der selvfølgelig, og blev skide sur, og nu er du ødelagt det hele, sagde hun. Så sagde jeg, du kan da bare tage Anna. Nå ja, så har hun glemt, hun er vant til de der papirsbilleder og sådan noget. Men hun har taget en lang række, og dem udstillede hun ind på skolen en dag. En ret stor, sådan helt frise, hun har lavet, der hedder Maskefald. Meget, meget spændende, det kan jeg godt love. Og jeg synes, det mest spændende, det er, at når, det vidste jeg ikke, at når vi sådan er helt naturlige i ansigterne, så ligner vi alle sammen mere eller mindre ugler. Vi har sådan nogle store øjne. Men... Og det er flottest med os, der har udviklet meget hud omkring øjnene. Vi skubber sådan helt op. Men min bror og hans kone, de er meget musikalske. De har for år tilbage en duo, der hedder Teflons. Den er død for længst. Den døde sammen med sit publikum. Men de er musikalske stadigvæk, nu har vi fået Tage ind i familien. Han er rigtig musikmenneske for alvor, og har sin egen idé og sin egen principper, som han heller ikke holder for sig selv. Vi sagde en dag, jeg spiste forloren hare med noget tyttebær halløj til, og så kartofler og brun sovs, og det var den rigtige brun sovs. Altså, den meget brun sovs, som kunne bestå brun sovsprøven. Jeg ved, hvor man lægger et lag sovs ud på tallerkenen, sænker en kartoffel ned i, og tager den forsigtigt op, og så skal krater blive stående lidt. Det var en af dem. Og det var jo herligt, hvis jeg havde spist det der. Så siger Tage pludselig, han har lige taget sådan et stykke forloren har på sin gaffel og kørt rundt i sovsen. Og så begyndte han pludselig at snakke, så sagde han sådan, ja, det er jo ikke bare en fondligt, sagde han. Og det var fantastisk. Sovsen blev på. Den stridte ikke engang. Det er jo ikke bare en fondligt, sagde han. Det er jo idiotisk og direkte uanstændigt, sagde han, når folk blander politik og sang og musik sammen. Og så putte han ind i munden. Og der sagde jeg, det er jeg jo kommet til at gøre nogle gange. Og jeg sagde der med min forloren har. Jeg sagde, mener du virkelig, at man kan skrive en sang, der er helt blotte for politisk ladning i en eller anden retning? Det er spørgsmål om vilje, sagde han. Så jeg tror ikke, jeg kan. Vil du kunne gøre det, Tage? Ja, det kunne han. Og så skrev han en sang, og den er faktisk rigtig, rigtig smuk. Fuldstændig upolitisk. Og han indøvede med min bror og hans kone. De prøvede at komme i X-Factor, men det gik nu så slet ikke. Og det var min bror meget skuffet over, for da de var færdige med at synge, der var han sikker på, at de ville gå videre, fordi alle tre dommer græd som piske. Men det gjorde de altså ikke. Så prøvede de morgen-TV.
Det var mens Ole Steffensen var der i noget, inden der gik sniksnak i. Og han og Ole, han sagde, at det kan vi ikke. Vi har lige haft Morten Messerschmidt og Dot fra Bakken inden og synge, og vi kan ikke tage mere af den skuffe nu. Så blev min bror tosset. Han ville ikke sammenlignes med Morten Messerschmidt og Dot, for vi har ikke noget til fælles, sagde han. Og jeg lod så være med at sige, jo, det har I godt nok. Fordi når I er oppe i de høje toner, så er I vanskeligheder alle sammen. Men vi vil godt prøve at synge for jer, for det er faktisk en rigtig dejlig sang. Vi har bestilt en hel række sange ved tage. Så vil vi tage ud og holde sådan nogle aftener, der skal hedde Upolitisk Aften. Der er mange mennesker, der er ked af, når der er så meget politik i. Og det er jo dejligt, så der er et alternativ. Den her, den kan man faktisk godt danse til. Og jeg tror også, at man med held kan danse den gode gamle Hofteskaden. I ved den der. Jeg tror, som der lige, det er lige før, den kan tage en dobbeltside. Det er den slags dans, der har slukket mest lys i flest kvinders øjne gennem morgen, tror jeg. Når sommersolen svinder og løvet blæser af, så får vi røde kinder hver eneste dag. Når sommersolen svinder og verden går i mål, så ved vi, hvad der vinder, og hver sammen binder, selvom verden bliver kold. Jeg har elsket dig altid, jeg har altid elsket dig, og ikke kun på halvtid, aldrig kun den halve vej. Jeg elsker dig, som du elsker mig. Når forårssolen kommer og livet bliver til liv, suk om sommer, et lille solstice. Når forårssolen kommer og smelter hjertets is, når forårsregnen trommer, så bliver sengen fuld af krummer, så letter vinteren stis. Jeg har elsket dig altid, jeg har altid elsket dig, og ikke kun på halvtid, aldrig kun den halve vej. Jeg elsker dig, som du elsker mig. Jeg elsker dig, som du elsker mig. Se, hvad jeg kan. Hvem tror du, jeg har lært det af? Hvad tror du for? Det har jeg som bare lært af mig selv. Jeg kan godt nok ikke stå sådan her ret længe for. Skynd dig at se mig. Nu er godt nok lige ved at falde ned. Far, du nåede ikke, far. Det blev for sent. Det var en skam. Det var en skam. Far har travlt. Der er mig, far skal. Far har hovedet fyldt med tal.
Far skal nok se dig om ikke så længe, når han får røven fuld af penge. Og du kan altid komme til far, men indtil du bliver stor, så gå til mor. Far er far, far mig mere betydningsfuld, end du tror. Far, vil du se mit sår? Vil du, far? Her på mit knæ, se jeg ordentligt sår. Hvor ondt tror du, det gjorde? Hvad tror du, far? Jeg græd næsten ikke, og i hvert fald ikke ret længe. Se, nu piller jeg skorpen af. Skynd dig at se, far. Nu er næsten lige ved at være. Far, du nåede ikke, far. Det blev for sent. Det var en skam. Det var en skam. Far har travlt, der er mig, far skal. Far har hovedet fyldt med tal. Far skal nok se dig om ikke så længe, når han får røven fuld af penge. Og du kan altid komme til far, men indtil du bliver stor, så gå til mor. Far er far, far mig mere betydningsfuld, end du tror. Far, det er mig. De nu være noget med dig. Du ligger der med slanger i din næs. Kan du høre lidt af, hvad jeg siger? Der var så meget, jeg gerne ville have sagt. Nu ved jeg ikke rigtig, far. Det var jo dig, jeg ville have sagt det til. Vi nåede ikke, far. Det blev for sent. Det var en skam. Det var en skam. Far har travlt, der er mig, far skal. Far har hovedet fyldt med tal. Far skal nok se dig om ikke så længe, når han får røven fuld af penge. Og du kan altid komme til far, men indtil du bliver stor, så gå til mor. Far er far, far mig mere betydningsfuld, end du tror. Jeg går ind på en bodega en dag, og jeg ved på bodegaer, der er der altid et stambord. Så skal man passe på ikke komme til at sætte sig ved, hvis man ikke hører hjemme der. For det er man meget uvelkommen til. Det var så ikke noget far for her, fordi der var helt fyldt op ved stambord. Der sagde, og det var en sådan en gammel drukmås, der sagde, og var helt op og køre over et eller andet. De sagde og grine en gang imellem og havde så sjovt. Og jeg stod op ved baren og prøvede sådan, om jeg kunne finde ud af, hvad det var, de her gang i. Det kunne jeg ikke rigtig. Så rejste en af dem sig og kom op til mig, en gammel gut, der viser sig hed Ejgil. Og så siger han, hvad er det en smuk sang, du har skrevet til Bodil inde på Urejersposten? Urejersposten, det er en af de der blokke, jeg snakker om. Det er faktisk en ret højreorienteret blok. Og det er min yndlingsblok, hvis man kan sige sådan. Jeg læser den en gang imellem. Fordi de har udråbt mig til den syngende brækspand. Og det er større hæder, kan man næsten ikke få i mit univers i hvert fald. Jeg er så glad for det. Og det er lige så stort som hvis... Hvis Ben Benson skaffede en ridderkors, eller ja, da man fik elefantenorden, ligesom Ceausescu og sådan, men så ville jeg næsten lige så gerne have at være den syngende brækspand på Urejers Post. Det er sådan et sted, hvor man går ind og siger, hvad man vil, og man behøver ikke engang rigtig lægge navn til, og altså bare skrive sig under med et eller andet. Det svarer til, at man går ud i samfundet og siger frygtelige ting til folk med en papirspose over hovedet, så ingen kan se, hvem det er, eller iført burka eller et eller andet. Det har arbejdet de meget med på Urejers Posten, og synes jeg er i orden. Og der er en, der underskriver sig i Bodil. Hun har skrevet der i flere år. Hun skriver godt over det flittigt.
Hun er meget uenig med mig, derfor kan hun i princippet godt have ret. Og hun synes, jeg er stalinist og doven. Jeg vil ikke sige, at hun slet ikke har en pointe der, men altså lidt stalinist er jo vel altid. Men jeg kan godt lide hende. Hun skriver godt, og der er fynd og klem på det, hun laver. Og jeg har prøvet sådan at danne mig et billede af, hvordan hun ser ud. Og jeg tror, hun er sådan en meget rank, smuk kvinde med et sådan pageagtigt hår, der går ind her. Det synes jeg er så pænt. Og sådan har jeg altid set hende for mig, når jeg læser det, hun skriver. Og så kommer... Og jo, så sidste år skrev jeg en kærlighedserklæring til hende. En sang, som i øvrigt blev spillet på tv. Og det var der, Ejgil har set. Og så kommer han op og siger, at det har været en smuk sang, du har skrevet til Bodil. Og jeg siger, tak, det er jeg glad for, at du siger. Kender du Bodil? Ved du, hvem hun er? Ja, det gjorde han. Jeg siger, hvem er hun så? Den var godt nok hård, skal jeg da lige lov for. Det var så varmt, at alting smuldrede ind i hovedet på mig. Der var intet pageagtigt hår at se der, i hvert fald. Det eneste hår, jeg kunne få øje på, det var nogle store buketter ud af øre og næse. Jeg sagde, hvordan kan du da finde på at underskrive dig et Bodil? Jamen, det synes han bare var så sjov. Og så viste det sig, og det anede jeg ikke, at næsten alt, hvad der bliver skrevet ind på Urias-posten, de helt fuldstændig langt ude ting, de skrev, at de er folk nede ved stambordet. Det er det, de sidder og griner af og laver de der. Jeg kan også bedre forstå det godt nok. Men det var lidt af chok, det må jeg indrømme. Så siger jeg, hvad er I sidder har gang i nu? Jamen, de er jo ved at skrive indlæg om dem, der bærer tørklæder. Så siger jeg, må man være med? Ja, det kunne jeg nok, sagde de, men så skulle jeg give en omgang. Det er okay, det kunne jeg godt. Og det gjorde jeg, og så fik jeg lov med, at det var godt nok sjovt. Nej. Vi skrev et langt indlæg imod tørklæder. Ikke imod selve tørklæder, det er vi ligeglade med, men I ved, den følelse, man får, når man møder sådan en med tørklæde, man kan jo være med at tænke, er der tvang i det her, eller er det frivilligt? Det er den samme følelse, jeg har, når jeg står over for folk med slips. Og så slutter vi. Så slutter vi indlæg med en sætning, som det var en perle. Er det virkelig kun os kvinder på Urias-posten, der ikke er hjernedøde, skrev vi. Os kvinder på Urias-posten, det er også en flot gammel, halvskaldet drukmås. Det var helt vildt. I kan gå ind og se det. Det er nemt at finde www.urias-posten.net. Og der er, det er underskrevet Bodil. Nu nævner jeg Urias-posten, fordi sidste år der optrådte der en sang på Urias-posten, der debatterer mig. En sang, som langt de færrest kender. Det er faktisk ikke ret mange, der kender den. Sidste år der blev der i forbindelse med Spil Dansdagen udskrevet en konkurrence. Koda udskrevet en konkurrence om nye danske sange. Og der blev indsendt 244 sange. Og ud af dem valgte man så tre. Og vindersangen, det var den, der skrevet af Hans Krav Jacobsen. Og hedder Det land, der rummer alle jordens farver. Og jeg glæder mig meget til at høre den, fordi den skulle så blive spillet på et radioprogram efterfølgende. Så viste det sig, at det var lidt skuffende, at der var kun plads til to sange på det program. Og så har man taget nummer to og tre. Det er lidt utraditionelt, men sådan har man valgt at gøre det. Og jeg tænkte, så går I ind på Kodas hjemmeside, så det må jo være der så. Og pænt nok, der var alle tre sange, man kunne klikke sig ind og høre dem. Lige bortset fra vindersangen, der var kun 39 sekunder. Resten var ikke med. Meget, meget mærkeligt. Så ved jeg, så er der nogen, der siger, censur. Og der synes det er vigtigt at sige, at vi har ikke censur i Danmark. Det er vigtigt at holde fast i. Det har vi ikke. Vi har visse rammer, ja, det har vi. Når man siger, hvem har fastsat dem, det ved jeg ikke. For vi har ingen smagsdommere mere. Men den sang her, den er så åbenbart lige ramt uden for rammerne. Og jeg synes, det kunne være interessant for jer så at høre, hvordan en sang er, når den ikke er acceptabel inden for rammerne. Det her, at Allan Olsen ville være helt ligeglad. Men det bliver jo også derefter så. Men nu prøver vi. Jeg er ikke nødvendigvis enig med den her sang. Jeg har heller ikke skrevet den. Det har Hans Krav Jacobsen lige syg. Hvad siger du? Ja, det er rigtigt. Få
fuldstændig rigtigt. Christian minder mig om, vi har faktisk aftalt. Men det er, fordi det er så nyt for os endnu at have en cellist med. Vi har faktisk aftalt, at Janie skal komme ind her, bedre kendt som Bird, og hun kommer her. Det land, der rummer alle jordens farver, fra kornets guld til skovens klorofyl, hvor hvide storke sorte skarver har redeplads og reben har asyl. Der bor der folk, der tror, de er så ens. O Danmark, det land med drømmeduft af sommerhylden og gøfuglens fjerne ekokuk, hvor bøgen spejler sig i gylden, bølgen skulper salt til sidste klub. Der bor der folk, der tror, de er så ens. O Danmark, det land med knuste spejle under gulvet, der vogter på hvert fremmed element, med tapre brøl fra musehullet, for mørke tunger vores mistro tændt. Her bor der folk, der tror, de er så ens. O Danmark, det land med blikket rettet stift mod tjekken, og plumpen sat i hjertets fri ventil, med visum tvang for vintergækken, og der kræves brugsanvisning for et smil. Her bor der folk, der tror, de er så ens. O Danmark, det land, der rummer alle jordens farver, er blind af rødgrøds rødt og mælkehvidt. Husk sommerfugle først er larver, før alle farver svæber sammen frit. Her vil vi bo i vores forskellighed. Danmark, her vil vi bo i vores forskellighed. O Danmark. Vi har et udtryk på dansk, som jeg synes er så flot og så dansk, og så blodrigt, og der er gode billeder i det, og fynd og klem på, at det er godt at sige. Håber aldrig, det forsvinder. Det er ordet bonderøv. Det er altså virkelig et dejligt ord. Og jeg løb ind i så mange gange, og har som regel været ligeglad, fordi jeg jo rent faktisk er en bonderøv. Men enkelt gang har det været sådan lidt akave. Jeg kan huske en gang for mange år siden, jeg kom gående på Nørregade her i byen, og jeg bor på det nu nedlagte Hotel Adlon, der lå oven på det nu nedlagte Montmartre, der lå over for det nu nedlagte Dagens Varehus. Og der kommer jeg gående, og så kommer min endnu ikke nedlagte kollega Kim Larsen, cyklen bagfra, og jeg har ikke set ham. Og Kim har en meget, meget stor stemme, det ved vi, og jeg vil også sige, at det var min, han nok for noget gjort ved det, men det må han selv om. Men han råbte så højt, så alle i gaden kunne høre, der var mange. Hej Havsgård, kan I klare jer med landbrugsstøtten derude? Og så svinger han ned ved Dagens Varehus, og der stod jeg tilbage med hele landbrugsstøtten på min skulder, og det var faktisk rigtig ubehageligt, og jeg kunne mærke, hvordan folk mumlede rundt omkring mig. Bonderøv. Jeg har også sagt til Kim, jeg synes ikke, det var fair, og jeg synes også måske, det var knap begavet nok af ham at lige gøre nar af landbrugsstøtten. Hvor har dansk landbrug været henne uden den i dag? Jeg ved ikke. Jeg tør slet ikke tænke på det. Når jeg siger sådan noget, så kan... Jeg har gode venner derhjemme, som er venstrebønder i mange generationer tilbage. Og vi er venner. Vi er ikke enige om så meget, men vi er venner alligevel. De tager mig ikke helt alvorligt. Det hjælper også lidt. Men når jeg så siger sådan noget, så kan de godt tage sig sammen og sige, min fine ven, her tror jeg virkelig, du overser en ting. Landbruget har gennem alle årene været Danmarks bærende erhverv. Og så siger jeg, jeg overser ikke, det ved jeg godt.
I indbringer cirka 2% af bruttonationalproduktet. Og tager vi EU-støtten med, så giver I vel underskud. Men jeg hører ikke til dem, der mener, at vi skal afskaffe landbrug af den grund. Det er bare fordi, det giver lidt underskud. Vi har en lang tradition for at have landbrug i Danmark. Og der kommer jo også penge ind, trods alt, på andre konti via landbruget. Turistkontoen for eksempel, der kommer mange europæiske turister hertil for at se det lille land med 5 millioner indbyggere, der er i stand til hvert år at producere 25 millioner svin. De tror jo næsten ikke, det er sandt. Og når man så siger, at regeringen er faktisk åben over for at snakke om at udvide produktionen, så er de helt måbne. Men de er meget imponerende, når man tager dem med ud og viser dem de store bedrifter ude på landet med de mange grise. Hvordan er det muligt? Og det er jo ganske enkelt, siger jeg. Det er bare et spørgsmål at få grisen til at stå tæt nok. Så jamen, kan det gøres dyretisk forsvarligt, siger de så. Jamen, I kan jo selv se, det er jo helt nye og galvaniserede bokser, de står i. De står så fint. Og det sætter de pris på. Jamen, har de krølle på halen? Nej, for de har ingen hale. Den har vi klippet af. Jamen, er det ikke forbudt? Jo, men det gør vi alligevel. Det er meget mærkeligt. Jeg vil godt lige i den her forbindelse sige, det er ikke ret mange dage siden, der var jeg i tv sammen med Vicky Berlin. I Hvem vil være millionær? Det ville vi nemlig gerne. Og det blev vi så slet ikke, kan man sige. Men der kom jeg til at sige i en eller anden forbindelse, at i svinebrug herhjemme, som jo giver underskud, der kommer jeg til at sige, at det er jo virkelig, virkelig stordrift. Og i stordrift, der sker det, at der kan de enkelte godt blive lidt overset. Og der falder nogen igennem systemet, simpelthen. Men i det store hele er det jo meget godt. Og der kommer jeg til at sige, at i den konsekvente dyremishandling i stordriften, der dør der 20.000 grise om dagen i landet. Det er jeg glad for at kan dementere. Det gør der ikke. Det er gudskelov kun 7.000 grise om dagen. Det er 2,7 millioner grise om året, der dør af dyremishandling. Men det kan vi ikke gøre noget ved. For hvis vi vil have en flæskesteg, der koster det samme som en pakke cigaretter, så må nogen betale prisen, og det bliver så grisen. Sådan er det. Og det er heller ikke så slemt mere nu, for nu kan man lave de døde grise om til dieselolie. Så kan vi fylde den på vores bil, og så køre en tur til Harzen. Men det var bunderøven, vi kom væk fra. Jeg synes, det er problematisk, og det er derfor, jeg siger, jeg er bange for, at vi mister det ord. Fordi man kan jo ikke, der er ikke ret mange mennesker ansat i landbruget mere. Og jeg synes ikke, man kan stigmatisere sådan en lille gruppe, fordi de er ansat der. Fordi vi er så ens efterhånden. Så vi hører samme radio, det er samme avis, det er samme fjernsyn, arbejder med samme internet, snakker samme sprog. Der kan være lidt med hastigheden fra en til en, men vi er så ens, så man kan ikke bruge det på den måde mere. Jeg synes, vi skal fylde et andet indhold i. Vi lever i en tid, hvor der kommer så meget nyt ind over os, som vi skal tage stilling til, og enten tage til os eller afvise. Der er nogen, der per definition er bange for det nye. Det er naturligt. Så er der nogen, der per definition er vrede på det nye. Og det synes jeg er bunderøvsk. Folk, der går baglæns frem gennem livet og skuer efter det, de mister hele tiden, og snubler over det nye, der ligger lige bagved dem. Det er at være bunderøv, synes jeg. Det kan man bruge det til. Jeg har ladt sådan en bunderøv i den forstand synge den her sang, som jeg skrev efter, jeg var i Tyrkiet sidste år, i en ret alvorlig situation. Og sidste aften, vi var der, holdt vi en stor fest, fordi det var der grund til, op på bjerg, hvor en kurdisk sangerinde sang en sang på kurdisk. Og det er faktisk forbudt i Tyrkiet. Man må ikke synge offentligt på kurdisk. Ikke fordi der er censur, men der er bare visse rammer. Men hun gjorde det alligevel, og det var meget, meget smukt. Og en lille strofe fra den sang har jeg puttet ind i den her bunderøvssang. Inde i mit øre, derinde hvor alt vokser til, sidder en lille forpjusket sang med en underlig trist melodi.
Det er ikke en, jeg kender. Den er slet ikke fra den her egen. Jeg ved ikke engang, hvor den kommer fra, men den skulle vi se og finde hjem. For hør, så ser den er. Det lyder direkte forkert. Det er jo ikke engang rigtig musik. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Jeg er mest i tre fjerdedele. Det var min far og min bedste far også. I det her land tæller vi helst kun til tre. For mere er der ikke. Og hør, så ser den er. Nation. Det der ikke er vals, det skal ud. For verden skal gå i tre fjerdedels takt. For tre fjerdedels takt er Gud. Og sange skal være pæne. Lidt sjove, men ikke alt for sjov. Den her skal i hvert fald laves fuldstændig om, hvis den tror, den skal blive her. For at høre, så ser den er. Jeg har slet ingen anelse om, hvor mange gange jeg har spillet i København, men det er godt nok mange de sidste 35 år. Og mange forskellige steder, som heller ikke findes mere. Men det har altid været sådan i København, det har altid været dejligt. Og så har også altid været sådan, at når vi når hertil, hvor vi er nu, så har det fungeret godt, når jeg sagde, at nu spiller vi så vores slutnummer og går ud lidt og kommer ind igen. Det har fungeret godt mange steder, men jeg synes næsten i København, det er det sted, hvor den har været. Den har været bedst, så det vil vi gerne gøre igen i år. Så vil jeg godt, der sidder nogen og tænker, jeg vidste, om man kan snige sig ud, mens de så lige er ude der. Det tror jeg, det er så kort, vi er ude. Vi går bare lige ud og vender, og så kommer ind igen. Så det tror jeg ikke, I skal regne med. Sidste år, der havde vi et stort problem med, at vores show, det blev længere og længere for hver aften. Vi kunne ikke gøre noget ved det. Det groede bare hele tiden. Der var så meget godt stof. Det var mens Anders Fogh endnu var statsminister. Det blev så sent, så kan jeg være nogen ting, at ja, det er det, der så også blev en i år. Jamen det er ingenting, så skulle jeg have været med sidste år. Godeste. Folk sagde, jeg var så ked af, at de ville jo gerne hjem. Vi var der steder, hvor folk sad og græd. Og så kan man sige, hvorfor rejste de sig så ikke gik hjem? Det gjorde de også nogle gange, men jo længere nordpå man kommer i Jylland, jo mere har vi sådan, har vi betalt, går vi ikke, før det er færdigt. Og det er jo hårdt. Man kan se på folk, når det går op for dem. Nå, nu løber videoen ud derhjemme. Nu går barnepigen ind i en ny time og sådan noget. Det er virkelig ubehageligt. Så vi var nødt til at smide et par sange ud, simpelthen, og det gjorde vi. Og det hjalp så også. Men der røg den, som vi vil synge nu her, den røg også ud. Og det var ikke meningen. Det var faktisk en fejl. Jeg lærte den for mange år siden af en god ven, som jeg rejste turné med dengang.
Han var skotte og hed Ian McIntosh og spillede banjo og sang, jeg var en hædersmand på alle måder. Og han sang den her sang hver eneste aften, og når vi kom ud bagved, så sagde han, det er en vigtig sang at synge. Og det er han fuldstændig ret i. Så blev Ian meget syg og kunne ikke rigtig leve, og så lovede jeg ham, at jeg skulle nok oversætte den og så tage den med videre. Og det var han glad for, sagde han, og han lovede, at han skulle nok holde en plads til mig derovre. Han skulle nok finde et par gode pladser, hvor man kunne se en oversag. Og det satser jeg så på. Jeg håber, I har været glade for, at det lykkedes mig at komme igennem uden at nævne Horner. Det var kun lige lidt i starten der. Helge Sander har jeg stort set også kun lige perifert berørt. Så han går stadigvæk i den tro, vi har fri forskning dog inden for visse rammer. Bent Bendtsen har jeg svært med. Det kan de godt sige. Jeg har svært med at være hård med ham, fordi jeg kan godt lide ham. Han er sådan en smuk mand, synes jeg. Han er virkelig en pæn mand. Jeg har tit tænkt tanken, hvis den mand havde været en kvinde, så garanterer jeg ikke for noget. Men ja, det er han jo ikke rigtigt. Og jeg synes måske nok, at man er lidt for hård med ham nu. Altså, for hvad har han egentlig gjort? Altså, vi står med en erfaren politiker med en perlerække af politiske resultater efter sig. Jeg nævner i flæng. Der er i hvert fald mange. Han var erhvervsminister, og hvis erhvervslivet var på jagt i Estland, jamen, så har han vel egentlig ikke meget valg. Så må han jo derover. Sådan er det jo. Og det kunne mange minister lære jer at tage hen, hvor problemerne er. Så det synes jeg bestemt er godt nok. Nu skal han så til Bruxelles. Det synes jeg er en rigtig god løsning på det hele. For det sker der da i hvert fald ikke en skid ved, det ved jeg. For der kan man sige, at den vej, Ben Bendtsen vil trække i, den vej går det af sig selv. Så det gør ikke noget. Så der kunne man faktisk, det må være mærkeligt at have sådan en job. Det ved vi jo, hvis man laver det eksperiment, og siger, nu sender vi ikke Bent derned, nu sender vi en golden retriever i stedet for. Vil man så kunne måle noget som helst anderledes? Det tror jeg ikke. Altså lidt på diætudgifterne måske. For Doggy, det er trods alt billigere end det mad, Bent vil lede. Men det var den her sang, vi kom fra. Nu synger vi den, og så går vi lige ud, og så kommer vi ind igen. På den anden... Hvad siger du? Det kunne mange arbejdsgivere lære af det her. Vi snakker stille og roligt om tingene. På den allerførste skoledag fik de farver og papir. Den lille dreng farvede arket fuldt, han kunne bare ikke lade være. Og lærerinden sagde, hvad det unge mand, det blomster, sagde han. Nu ikke noget med kunst, unge mand, jo, så blomster i rød og grøn. Husk hver ting til sin tid, det er det ikke leg. Du er nødt til at lære at beherske dig. Der er jo andre i klassen end dig, hun sagde. Blomsten er rød, stikken er grøn. Sådan maler man en blomst, og det har man altid gjort. Og sådan skal det også blive ved med at være. Men den lille dreng sagde, hvad så med farven i regnbuen? Hvad så med farven, når solen går ned? Hvad med alle de andre farver? Må de så ikke være med? Nu skal du så ikke være fræk, unge mand. Du skal jo lære, hvad der er rigtigt og forkert. Og nu maler du blomsten, som blomster ser ud. Og så siger du efter mig, kom så. Blomsten er rød, stilken er grøn. Sådan maler man en blomst, og det har man altid gjort. Og så skal det også blive ved med at være. Men den lille dreng sagde,
Hvad så med farverne i regnbuen? Hvad så med farverne, når solen går ned? Hvad med alle de andre farver? Må de så ikke være med? Der blev lærerinden virkelig vred. Hun smidte ringen uden for døren. Og hun sagde, nu kan du stå her, du kommer ikke ind, før du kan opføre dig ligesom andre børn. Den lille dreng følte sig ensom, og tårerne begyndte at trille. Til sidst gik han ind til lærerinden og sagde lige så stille, han sagde. Blomsten er rød, stilken er grøn. Sådan maler man en blomst, og det har man altid gjort. Og så skal det også blive ved med at være. Tiden gik som tiden gør. Drengens farmor skulle flytte, og drengen skulle starte i en helt ny skole, hvor alting var fuldstændig nyt. Lærerinden smilede venligt og sagde, husk, det skal være sjovt at male, og der er så mange farver i blomsterne. Kom, lad os male dem alle. Men den lille drengs blomster var rød og grøn, stod i række og gæled, og da lærerinden spurgte ham om hvorfor, sagde han og kiggede ned, han sagde, blomsten er rød, stilken er grøn. Så maler man en blomst, og det har man altid gjort, og så skal det også blive ved med at være. Og I skal også have tak for, at det har været rigtig dejligt at være her. I kunne have valgt at ødelægge det hele, det gjorde I ikke. Det var dejligt. Det kan nogle gange være svært at vide, men fordi vi er så privilegerede at have et meget, meget blandet publikum. Der er nogle helt unge, og så er der nogle ikke så unge. Og så, for eksempel har vi en lille pige, der kom op. Eller en ung pige, der kom op i PV i Aarhus forleden aften, og siger, det radioprogram, du snakker om, det, hvad var det hed? Så det hedder, det ringer, vi spiller. Kender du ikke det? Nej, det har hun aldrig hørt om. Det kan man jo slet ikke forstå, at der er nogen, der ikke har, men det er der altså. Men så sagde hun, men det er der jo en Ørting, ikke? Og så kendte hun heller ikke Jørgen Hjorting, det er fantastisk. Men vi lever i en tid, der er så sexfixeret, så det er helt vildt. Og det kan som da godt være hårdt for os, der er vokset op i en tid, hvor sex, det var noget, vi sådan gik afsides ind i krogen og lummer omkring. Det kan vi også godt finde på at gøre nu, fordi det var jo også sjovt, lige lummer lidt ind i en krog om noget sex og noget. Men så er det bare mærkeligt at komme ud i virkelig liv, så snakker man helt åbent om, som om det helt naturligt. Jeg synes egentlig, det tager lidt af spændingen af. Men sådan er det jo nok. Der findes jo nok i dag ikke en film så dårlig, at der ikke er mindst én sexscene deri. Og jeg tror ikke, jeg er den eneste, der oplever det at sidde hjemme fredag aften, der skal hygges, der har købt Napoleons hatte, og der skal ses fredagsfilm. Man sidder sammen med sin egen kone der i sofaen, og filmen kører. Termokanden er i gang. Og man, gud, det trækker i armen, efter at lige gå hen og løsne, så den kan holde op. Men hver gang man lige skal til, så tænker man, det er ikke min tur. Og så lader man være alligevel. Så sidder man der og hygger sig med sin napoleonskage. Og så pludselig så kan det trænede øre høre, at nu er violinerne, nu er strygerne på vej ud af kontrol. Og så ved vi nok, hvor vi er på vej hen. Og det er uafvendeligt. Der er ikke noget at gøre, og det er rigtig, rigtig ubehageligt.
Man sidder der, og pænt nok, jo, pludselig er vi i et hotelværelse. Tidlig morgenlys falder ind af vinduen, lander hen på sengen, hvor der ligger to sovende mennesker under silkelagner. Og der sidder man. Og de vågner. De har sovet godt igennem hele natten og vågner. Og så går der magi i det. Så går der nærmest Harry Potter i det. Hokus pokus, de skal ikke ud og tisse. Det er jo helt... Det er helt vildt. Og man kan sige, allerede der burde man jo råbe vagt i gevær og sige, det her, det er jo ikke troværdigt. De lugter ikke ud af munden. Deres hår sidder ikke grimt. Og så kan det nok være, som fynboeren siger, så går det for sig. Man sidder der med sit napoleonskage. Det kan være, man har fået fat lige der, hvor der er chokolade. Og det smelter sådan, det løber i en tynd streg ned ad armen. Man kan ingenting gøre. Man sidder bare og håber på, at det snart er over det her. Og det er det så også. Og der bliver klippet til næste scene. Og der sidder de allerede ved morgenmaden i deres morgenkåb og spiser ristebrød og er virkelig venner. Smiler til hinanden og blinker til hinanden lige om. Og jeg tror mange, når de har set mange af den slags film, så er der måske nok især kvinder, der kommer til at tro, at det er det normale. Det skal jeg så sige, det er det ikke. Det kræver gode og dygtige filmfolk at redigere det samme, sådan det virker, tror jeg, det på en eller anden måde. Sådan er det slet ikke. Selvfølgelig findes der superelsker i det her land, men det er ikke ret mange. Og de er egentlig syge i hovedet alle sammen. Det naturlige og det normale, det er os andre helt og halvdårlige elskere. Det er også der flest af. Bare herinde, I kan tro, der er mange. Skulle vi have en hurtig hånd op? Man bliver overrasket. Og jeg synes egentlig, der bliver gjort for lidt stas af os. Det må jeg nok sige. Jeg kan jo ikke gøre andet. Jeg kan synge en sang for os, det vil jeg også gøre. Og så er jeg ved at lave en forening. H-O-H-E-I-D. Hoheit. Helt og halvdårlige elskere i Danmark. Ikke, og det skal ikke være sådan en forening, man bare kan gå ind og melde sig ind i. Det skal være en loge, man skal anbefales for at komme med. Og man kunne lave det til en selskabelig forening, for eksempel. Med sommerudflugter og sådan noget. Der kunne man jo passende slå sig sammen med dem, der er i Ribers. Det kan jeg godt tage på sommerudflugt. Med dårlige elskere og skyldnere. Det kan kun blive sjovt, for vi har ikke noget at tabe, nogen af os. Jeg blev inviteret en aften ud at spise, hen ved Kurit og Tage. Og det skal man sige ja til, når de inviterer, for de laver simpelthen så god mad. De går så meget op i det, går på aftenskole og alt muligt. Og det er så hyggeligt også at komme i god tid og sidde ude i køkkenet, mens de laver maden. Fordi så går de og hygger sig med det, og man kan sidde med et glas vin. De er ens forklæde, når de er i køkkenet, og de har ens... sådan noget ærmeskåner på. Og så var der en overgang, hvor de gik rigtig meget op i sushi. De havde lært at lave deres egen sushi og sådan noget. Det gik de rigtig meget op. De havde lært nogle japanske gloser, de gik og sagde, når de lavede mad. Og så er det sådan et kamikaze-stykke om panden her. Sagde de en gang imellem. Hej. Og så fik vi sushi, og det var fint nok, altså. Det smager salt, det er godt nok. Jeg har det godt nok sådan, at jeg kan bedst lide, at tingene er stegt, kogt, røget og bagt. Men sådan ville de gerne have det, og de skulle spise med pinde. Ikke fordi de ikke havde gafler og sådan noget, men vi skulle spise det med pinde, og det blev et værre svineri. Frygteligt. Der var ris over det hele. Da jeg kom hjem, havde jeg ris i skoen stadigvæk. Og det er de gået fra. Jeg var inviteret hen og spiste, de har lavet wienersnitzel, en dejlig ret i øvrigt, med den der lille sild ovenpå. Jeg har tit tænkt på, hvem var den første, der fandt på det? At lægge en sild ovenpå wienersnitzel, det er da helt vildt. Det smager fint nok, men hvordan fandt de på det? Jeg kunne forestille mig, at det er en kok, der har været godt sur på nogle idioter, der sad inde i restauranten. At de skulle have sådan en kotelet der, så havde han tænkt, nu skal de dæme. Så en sild ovenpå.
Og så ind med, så de står og kigge ind i restauranten for at sige, så jeg sagde, de æder godt nok. Lad os kalde det en wienersnitzel. Men det skulle vi have, og det var rigtig, rigtig godt. Og vi sad og hyggede os og drak god vin til, og det blev sent. Og da jeg skulle hjem, så sagde jeg, tror jeg tager en taxa hjem. Fordi vi har lige lukket en del vin. Så plumpe jeg lige ud af kurit. Kan du ikke bare køre bagom, sagde han. Hvad siger du? Nå nej, det mente han heller ikke. Men du kan også overnatte, sagde han. Så kan du køre i morgen. Så det ville jeg egentlig hellere tage imod. Så jeg overnatte. Jeg bor inde i stuen på en luftmadras. Og jeg sov rigtig, rigtig godt. Lige til den lyse morgen, hvor jeg vågnede ved, de var ved at lave morgenmad. Det duftede af ristet brød, og jeg blev helt rørt. Jeg tænkte, der skal i hvert fald ikke være uorden efter mig. Så jeg rydde op i stuen og rulle luftmadrassen sammen. Og da jeg var i gang med det, der kom jeg til at tænke på noget fra min tidlige barndom. Jeg er fra Hirtshals. Og jeg kan huske, at de første fiskemælsfabrikker blev bygget. Det var et stort projekt. Man har fundet ud af, de store ståltrådner kunne gå højt op i Nordsøen og fiske yngel. Og det er vel første gang, jeg synes egentlig, det er så imponerende. Det er første gang, det er lykkedes stort set at fiske et helt led i fødekæden op. Det er alligevel godt gået. Og det slæbte man så med ind og lave om til fiskemel og olie, og det var pilrødent, og det lugte helt forfærdeligt. Det var sådan, at når vinden var øst, så blev vi syge op i byen. Og flagstænger og sådan noget, de blev gule på den ene side. Det var virkelig slemt. Og jeg kunne huske, pludselig kunne huske alting så tydeligt. Jeg tænkte, hvorfor ligger jeg her på alle fire og kan huske det? Og det er jo så, fordi det var taget, der blæste den luftmadras op. Og det er jo så fantastisk, synes jeg, at alt hvad man har oplevet gennem sit liv, det er ikke væk. Lige meget hvor lang tid det er tilbage. Det ligger herinde. Der skal bare den rigtige ting til at trække det. Det skal den rigtige duft, den rigtige melodi, den rigtige smag, et eller andet til. Så kan man huske, så kører filmen, og man kan huske det helt tydeligt. Det er jo helt fantastisk. Og det er noget, man bliver bedre og bedre til med alderen. Vi har alle sammen set gamle mennesker sidde i timevis bare sådan se frem for sig, og vi tror jo fejlagtigt, de keder sig. Men de sidder bare og kører en gammel sort-hvid film fra deres ungdom. Jeg kender en, der hedder Paul Erik. Han fortalte en gang, da han første gang han nogensinde fulgte en pige hjem. Det betød så rigtig meget for ham. Det var, han var helt højtidlig omkring, da han fortalte det, at han aldrig holdt en pige i hånden før. Og så gik de sådan ud af vejen der om aftenen, og de endte inde bagved stakit ude ved stadion et sted. Sådan et sted, hvor der, man er lidt væk fra verden, der er lidt fred og ro derinde. Et sted, hvor man også tit går ind og pisser dem der i dagtimerne. Og derfor var der den der meget kraftige duft af det virkelige liv derinde. Og han sagde, han havde stadigvæk sådan, hvis han kom ind på et lidt uhumsk banegårdstoilet eller sådan noget, så kunne han huske hende fuldstændig betydende. Han havde lidt dårligt med at tænke på, hvis hun havde lige stand med ham. Det er meget mærkeligt. Han kunne huske alt, hvad de sagde. Han kunne huske måden, det blev sagt på. Han har ligefrem beskrevet så livagtigt og med bævende stemme, hvordan han, de stod og så op i stjernerne. Han var godt virksom lidt interessant. Og han vidste ikke noget om stjernetegn. Han havde kun hørt nogle navne. Så pludselig så satte han og pegede sig. Der har vi Cassiopeia. Og så kunne han huske, hvordan pigen havde svaret. Og det er rigtigt, for jeg kan godt huske, hvordan piger i Hirtshals snakkede dengang. Hun har så kigget op og sagde, hvor han, Poul Erik? Det er utroligt alligevel, at så kan man huske det, og så måtte han pege igen og sige, der. Ja, det kan jo pege, han sagt. Det kan han huske hver gang, det lugter lidt af lort. Det er længe siden, men kun en tanke væk. Første gang jeg mærkede duften af dit hår. Jeg lagde armen om dig, den gjorde nærmest af sig selv. Du stod lige så stille og sagde ikke ord i en jakke så blå som blæk. Det er længe siden, men
kun en tanke væk. Det er længe siden, men kun en tanke væk. Jeg skulle egentlig bare følge dig hjem, fordi det var så mørkt, og du havde lovet din far, du ikke ville gå alene hjem. Så stod vi pludselig der og var gået helt i stå. Der var læger, der var lunt, og en duft af virkelig liv bag ved skolens hyben hæk. Det er længe siden, men kun en tanke væk. Det er længe siden, men kun en tanke væk. Stod og så op i himlen, den var sort med stjerner på. Jeg viste dig Karlsvognen, det ene stjernetegn jeg kunne. Du sagde godt om mig op i stjerner, siden du viser mig om dem. Jeg sagde, nej, det ved jeg som Nick sagde. Det er længe siden, men kun en tanke væk. Det er længe siden, men kun en tanke væk. En gang om mange år, når vi ikke er her mere, så vil nogen måske synge om hvor skide gode vi var. Måske synger de kor, måske fælder de en tår, måske får de gåsehud, måske de er deres sten, når de slutter med at synge. Det er længe siden, men kun en tanke væk. Det er længe siden, men kun en tanke. Det er længe siden, men kun en tanke væk. Det er længe siden, men kun en tanke væk. Tak for i aften. Tak skal I have. Tak for det. Vi vil meget gerne have fortsat. Men der er to ting, der gør, vi ikke kan. Og den ene ting er, at klokken er 10:45, og den anden ting er, at vi kan ikke flere sange. Så kom godt hjem.